Vi er Alfred, Victor og Cecilie, og vi har om solhaloer. Naturfænomenet solhaloer. Kort om haloer. Et gammelt engelsk ordsprog lød: Ring around the moon means rain soon. Det er en reference til månehaloer, som er det samme som solhaloer, men om månen. Og selvom det her engelske ordsprog lød overtroisk, så er der alligevel en vis grad af sandhed i det her ordsprog. De her haloer, de kommer nemlig i de øverste Sirius-skyer heroppe. Og de her Sirius-skyer kan nogle gange medføre en varmfront, som kan medføre regn. Så vil Victor fortælle lidt om lysets brydning. Cirklen ved en halo er altid 22 grader fra solen. Og de opstår fordi, at solens lysstråler går gennem iskrystaller, der ligger over de her Sirius-skyer. Lyset brydes i iskrystallen, og det sker fordi, at lys bevæger sig langsommere i is. Som I kan se på billedet, vil den nederste del af strålen ramme isen først. Derfor vil den nederste del af strålen bevæge sig langsommere i meget kort tid. Og selvom de to sider af strålen kun bevæger sig med forskellige hastighed i meget kort tid, er det nok til at ændre retningen af lysstrålen. Brydningsindekset. Nej, ved du hvad? Nej. Stop. Brydningsindekset, eller the refractive index, giver os en matematisk værdi på, hvor hurtigt lys bevæger sig i bestemt stof. Og ifølge det vil lys bevæge sig langsommere i is end i luft. Are you fucking shitting me? Og ifølge det vil lys bevæge sig langsommere i is end i luft. Derfor skifter lyset retning, når den bevæger sig fra et stof til det næste. The angle of incidence er lysets indgangsvinkel og retning, og angle of reflection er lysets vinkel, efter den har bevæget sig over i det nye stof. På grund af brydningen er halo ikke opbygget af en bestemt farve. Det hvide lys brydes op under brydningen, og det sker som sagt, fordi den ene side af strålen rammer iset før den anden. Det er rigtig godt. Jeg har ikke mere. Sirius-skyer. Disse Sirius-skyer er højtliggende skyer, som er dannet af vandvarme. De ligger så højt i troposfæren, at vandmolekylerne er frosset fast i sådan nogle flade, sekskantede, også kaldet hexagonale iskrystaller. Over Danmark, som er tempereret klima, kan Sirius-skyerne ligge op til 13 km over jordens overflade. Og det er altså i de her iskrystaller, at lyset brydes, og vi ser en halo.